Hej så. Godmorgen. Det er jo ved at være længe siden. I de mellemliggende uger, der har jeg jo både nået at få lavet en rodbehandling og få scannet min krop. Så der har været sket en del, som har gjort mig både træt og lidt sådan modløs. Men nu har vi jo den, eller jeg har jo den opgave, at jeg skal afslutte sjaler i september. Og i dag er det jo den 2. oktober. Det fik lige lov til at få en uge mere til jer alle sammen, fordi jeg kunne ikke sidste uge. Men sjaler i september har jo været undervejs i en måned. Og nu vil jeg lige, mens jeg lige tænker over det. Det har jeg jo lige glemt. Det har jeg jo lige glemt at gå ind og kigge på. Der. Ja. Ej, skulle vi ikke lige starte rigtigt? Jeg har helt glemt, hvordan det er, man gør. Vi skal selvfølgelig starte med at sige velkommen til. I dag, der har jeg skiftet plads, fordi vi er nået den tid på året, hvor når det er solskin, og det er det i dag, det er meget, meget solskin. Blå himmel, høj sol, men den er alligevel så lavt på himlen nu, at den står og brager ind over ved min skrivebordsplads. Og jeg kan simpelthen ikke sidde der, fordi jeg får det lige i øjet, og det er sgu ikke godt. Nu sidder jeg her ved min lænestol og min strikkeplads i dag, og jeg beklager. Kan godt se, efter jeg har fået fyldt, jeg har haft nogle måneder, hvor jeg har haft min garnreol der. Den har lige været pakket væk, fordi den skulle tømmes for det garn, jeg ikke gad at kigge på mere. Så har de der ligget i et par måneder, tror jeg, og ventet på, at jeg lige skulle finde ud af, hvad jeg ville putte i dem. Og jeg besluttede mig så her i dag i går for, at det skulle være det garn, jeg har taget fra til mine to tæpper, jeg har i gang. Og det ligger jo bare sådan, at det ene af tæpperne er et juletæppe. Så det ser sådan set lidt julet ud hos mig, og det var ikke tilsigtet, men altså sådan er det, og det kommer jeg ind på senere. Men velkommen til alle sammen. I ved jo, hvad I får hos mig. Masser af strik og masser af slud, og jeg har mine noter her. Jeg mangler jo lidt plads at lægge ting fra på, fordi jeg jo sidder her. Men jeg håber, det går alligevel. I ved jo, at jeg synes sgu. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg sidder for langt væk eller hvad. Nå, men I ved jo, der er lidt at være hos mig. Til at starte med, så kan jeg jo sige, at ugens potterware, fordi jeg har taget den her på, og den er simpelthen for varm, så jeg skal skynde mig at have den ind af igen. Det er noget oldgammelt. Det her, det er det, der hedder The Lonely Tree Shawl. Jeg har lige fundet det frem på min Ravelry-side, og det har jeg strikket helt tilbage i 2014. Det er et af de få stykker lace blonde strik, jeg nogensinde har strikket, og der er også fejl i, men jeg er super stolt af, at det lykkedes mig at få det gjort færdigt. Desværre er det ikke så stort, så jeg kan kun have det på, når det sidder meget tæt, og det er jo dejligt og fint, når man skal ud en kold dag, men knap så fint i dag. Men det passer, det kan I ikke se. Jo, måske kan I. Det passer lidt til mine strømper. Og så sådan noget kan vi jo godt lide her, ikke? Nu ryger det. Nu ryger det simpelthen af. Og sjalet i sin helhed, det er jo faktisk bare sådan en lille tørklæde. De kalder det et shawl, men det er et lille tørklæde. Jeg kunne muligvis godt have haft strikket det større, hvis min tålmodighed havde været til det. Men nej, jeg viser det fra rangen af. Men det havde jeg ikke tålmodighed til. Men jeg er ret stolt af, at det rent faktisk er lykkedes mig at strikke det nok så berømte bladmønster. Fordi det, altså der er mange, der kan repetere. Og der taler om, at det, når først man ligesom har strikket det, så kan man repetere det, og så kører det bare. Jeg har meget svært ved at lave et bladmønster til noget, hvor jeg kan strikke det på ryggraden. Så jeg har virkelig skulle koncentrere mig, og til sidst så orkede jeg ikke mere. Og derfor blev det ikke større. Hvis nu jeg havde givet det en række mere, så havde det måske fået et lidt længere vingefang, eller det ville det jo have haft. Og så havde det været sådan lidt mere anvendeligt for mig. Men jeg synes, det er super flot. Og jeg har ikke brugt det ret meget, fordi det er strikket i, det er strikket i højlandsuld, en tråd, på pin nummer, det har jeg sgu ikke skrevet. Men det er den farve, der hedder Kommen. Det hed det dengang, jeg ved ikke, hvad de kalder den i dag. Den er jo sådan honning, guld, super, super flot.
Og ja. Mere er der vel ikke at sige til det. Men jeg har det sådan fremme ind imellem i løbet af vinteren, når det er koldt. Men fordi det er strikket i højlandsuld, så er det jo ikke det blødeste, man kan have på rundt om halsen. Og det generer mig ikke, egentlig ikke rigtigt. Men det er jo ikke særlig stort, hvis man skal ud en kold vinterdag. Og hvis jeg kan sidde med det herinde, så er det faktisk for varmt. Så, og så er det kommer til at stikke en lille smule. Så som regel har jeg det fremme i efterårssæsonen, hvor det bare ligger lidt til pynt. Sådan der. Fordi så er det farven, der fremhæver årstiden, og så lader vi det blive ved det. Min sweater, det er også en gammel sag, det er den, der hedder Paula. Skal jeg lige tilbage her. Og se, om jeg kan finde den. Den var fra... Jo. Den, der hedder Paula Alene Holme Samsø, og den har jeg strikket i 15. Jeg har strikket den i Black Hill Alpaca og højlandsuld i navy blue. Og så er der kommet noget brunt hernede, fordi det var rester, jeg havde ikke nok. Så der er også en lille brun kant hernede. Det, der er med den, jeg har ikke brugt den ret meget. Fordi jeg kom til at tælle forkert. Der er jo 1, 2, 3, 4 vifter her. 5, 6, 7, 8. Jeg har lavet... Der skal vist være 5 vifter, både på bagsiden og på forsiden. Det er sådan, jeg husker det. Det er 10 år siden, jeg kan dårligt huske det. Og jeg kom til at lave for mange vifter bag på bagsiden og tage fra til ærmer, sådan så der ikke var ret mange. Og det vil sige, at den trækker bagud. Den er super tung i ryggen, fordi der er mere strik på bagsiden, end der på forsiden. Og det er sgu lidt irriterende, så jeg har ikke brugt den ret meget. Det vil sige, at den ser jo forholdsvis ny ud, men den er altså, det er 10 år siden, jeg har strikket. Og jeg kan ikke rejse mig op, fordi så går hele det her system af geden, så jeg var lige ved at sige, af vejen til. Men det er jo faktisk et ret enkelt princip. Man starter med retriller. Hvordan er det med lyset her? Man starter med retriller, og så med altså nogle retmasker. En rangmaskret, og så tager man jo ud, sådan så de der vifter bliver bredere og bredere. Og som jeg sidder her og taler med jer og har den på, så er den også faktisk ret varm. Så det kan godt være, at det simpelthen ender med, at jeg smider alt mit strik, selvom vi er i oktober. Der skete jo det i, det er det torsdag, det vil sige i tirsdags, der var jeg nødt til at bøje mig og begynde at tænde lidt for varmen inde i huset. Det er på et minimum. Radiatoren er mere eller mindre kun lige netop lunken. Men har var kun 16 grader i stuen, og det er nok til, at jeg får ondt i knoglerne og i musklerne. Så jeg var nødt til at tænde lidt for varmen. Men det er på, som sagt, et minimum. Men når jeg så laver noget, eller taler med jer, så får jeg det varmt. Så jeg smider også min... Godt være, jeg skal have den på igen på et tidspunkt. Nu ser vi. Ja, sådan er det jo. Men jeg kan da så i hvert fald konstatere, at det er gået op for mig her i løbet af sommeren, at jeg har det jo varmt, og jeg kan ikke fordrage varme og sol og sommer og sådan noget, så jeg lider forholdsvis meget, når temperaturen kommer op over de der 23 grader og lidt vind. Men uden at jinxe det, så tror jeg godt, jeg kan sige, at mine hedeture fra overgangsalderen, de er overstået. Jeg er ude på den anden side. Der er jo stadigvæk ting. Jeg synes, indimellem kan jeg godt sådan lige mærke. Jeg synes særligt her i ansigtet ved ørerne, sådan, så får jeg lige sådan en... Men den der sindssyge hedetur, hvor jeg skal stå med hovedet nede i køledisken og isboksen nede i Netto, når jeg skal købe ind og sådan noget, det er, jeg er ude på den anden side. Yay! Det har så også varet fra... Jeg tror, jeg mærkede de første små signaler i 17. Der var 51. Passer meget godt. Og så har det så kørt frem til... Lad os bare sige, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har været opmærksom på hedetur, men det har nok været sidste sommer. Så 18, 19, 20, 21, 22, 23. I 6 år. Det er fedt at være ude på den anden side. Jeg synes også, jeg kan mærke det, uden jeg kan sætte ord på præcist, hvordan. Men der er nogle ting, som ikke længere er et problem for mig. Hurra for det. Men jeg har det stadigvæk varmt. Jeg er stadigvæk en varm person, det har altid været. Så ja.
Nok om det. Så der røg alt mit butterwear. Nu har I set det. Jeg har været behørigt klædt på, og så tager vi resten af tiden. Resten af tiden uden. Som sagt, så er september jo overstået. Den gik hurtigt, og jeg må sige, det var det, jeg lige sad og fandt frem til, at der var faktisk rigtig mange af jer, som havde lyst til at være med i min samstrik. Sjaler i september, og så havde, kunne I jo strikke, hvad I havde lyst til, men I kunne også vælge at følge med hos mig på min samstrik, ekstra samstrik, der hed Vertices Unite med SOS. Og der kan jeg da se her, der står 100 plus opslag, så der er der en del af jer, der har været med. Og det har jeg simpelthen bare synes. Jeg har sådan ikke været inde hver dag, men jeg har jo fulgt med og har set, at det er faktisk blevet til nogle rigtig, rigtig flotte eksempler. Der er en her, der hedder Strikke Net Tex. Hun har strikket et i nogle farver, som ja, hun har også sat en julesang til, men som faktisk er sådan lidt jule. Hun har mere eller mindre lavet det perfekte julesjal. Det er jeg ret begejstret for. Hun skriver også her, dejligt varmt, bliver godt at have om skuldrene på det kolde kontor, men jeg tror ikke, Rauma Finuld bliver min bedste ven. Jeg er jo ret vild med Rauma Finuld. Det ved I, det kan ikke komme bag på nogen. Og lige om lidt, så viser jeg det færdige resultat af mit årssjal, som også er strikket i Rauma. Og jeg må bare give hende ret på den måde, at det, jeg har jo strikket to andre. Nu gentager jeg mig selv, jeg har hørt det 100 gange. Strikket to andre Vertices Unite i cotton wool, i en kombination af cotton wool og mohair eller tynd alpaka. Og de er jo, altså de er virkelig, det er noget af de mine mest brugte sjaler, sådan all round, hele året rundt til alle mulige ting. De er så lækre, så bløde og uha. Nu har jeg altså prøvet at fravige det her. Jeg kæmpede jo meget i tiden op til, at jeg skulle i gang, fordi jeg, jo. Men så endte det med, at jeg gik med Rauma og nogle lækre efterårsfarver. Og det, jamen jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, fordi jeg elsker jo mine cardigans og mine trøjer, jeg har strikket i Rauma. Jeg har strikket et sjal i Rauma sidste år, hvor der var en følgetråd med, som gjorde det lækkert og super, super blødt. Det sjal, jeg har strikket i år, det er altså noget andet. Og der vil jeg give hende ret i, at det kommer jeg nok til kun at bruge sådan udendørs og uden på noget andet, fordi det er faktisk lidt groft i det. Og det er ikke nogen dårlige ting, men det er bare anderledes i forhold til, at jeg er vant til, at mine to andre sjaler er rockerbløde. Men det her, det kan jeg faktisk meget godt lide, ikke? Altså, det får jo en til at tænke lidt. Nej, hold nu. Får jo faktisk en til at tænke lidt på ham, Elf. Eller de der julenisser i amerikanske julefilm, som har stribet, ja, ikke? Så det, jeg synes, det er ret fint. Og så skal vi se her. Så er der, jeg skal finde nogen, som er gået en anden vej, end jeg selv er, i forhold til farver. Bare fordi det er lidt sjovt at se. Nå jo, oha. Så er der den her. V-R-I-S-C-H Richel. Hun har lagt et billede op den 23. september. Nu skal jeg da lige se, om hun har om hun er videre. Jo, hun er videre. Det er 6 dage siden. Den 23. september, der lavede hun et lille opslag, hvor der stod hjælp. Hvad skal farven i kanten være? Hun skulle lige have lidt hjælp til farven i kanten, men hun har strikket i de grønne. Det er jo da sindssygt flot. Åh, hvor er det lækkert. Og så kan man så se det færdige resultat. Hun valgte den røde kant. Så det er jo faktisk også et, der kan bruges både om efteråret, men også til jul. Det er rigtig, rigtig flot. Og det ligner, at, at hun er gået med Vertices Unite, men det kan jeg sgu ikke rigtig se. Jeg synes ikke, hun har lagt nogle billeder op af starten. Nej. Eller ikke, nu sidder jeg og røller. Det ligner, hun er gået med Rauma uld, men jeg, eller nej. Jeg tør faktisk ikke gætte på, hvad det er for noget uld, hun har strikket i. Men det ligner noget, altså også noget grå uld, og ikke hverken silke eller noget andet, men super flot farve.
Skal vi lige have det sidste, et sidste sjal her. Så er der en her, som har taget og valgt det helt. Det er Jannes strikkerier, som har valgt et helt lyst sjal. Og det er jo, altså det er jo sol og sommer. Det kan jeg også rigtig godt lide. Så altså, jeg må sige, tak fordi I gad at være med. Og så skal jeg lige se her, hvem har, hvordan ser det ud med det, der hedder strikkersjaler i september. Der. Jeg kan ikke se, hvor mange, men der står over 100, så der er jo, har også været en del med. Der er også masser af fine bitter. Ej, se den der. Ej, hvor er den flot. Ah, det er faktisk et Virtus Unite. Se der. Ej, hvor er det flot. Det er Tina Manchak, der har strikket det. Og det er altså også... nu kommer jeg til at gøre det forkert. Super flotte farver. Så er der... Nu skal jeg jo vælge nogle af de sjaler, som ikke er Virtus Unite, men som er alternativer. Ej, så er denne her. Maj-Britt Sigvaldsen har strikket et sjal, der hedder Anita's... det er det der Anita's Shawl, Knitwear by Maggie. Prøv lige at se, hvor flot det er. Ej. Og det, altså, det kan jeg både bruge som forår. Det er jo det, det er all year round i farverne. Ej, hvor er det flot. Så jeg kan bare sige igen i år, tusind, tusind tak, fordi I gad at lege med mig, og at I ikke er blevet trætte af det her med de sjaler her. Ja, og så er der selvfølgelig, hvad hedder det, Yellow Lichen on Rocks af Cami Doe, den her lækre, lækre trekant med, prøv lige at se, det bliver fandme flot. Jeg ved, der er, altså, det står på min strikkeliste. Og jeg er ikke nået dertil endnu, men jeg, hver gang jeg ser det strikket op i en eller anden kombination, så bliver jeg jo fuldstændig syg efter at strikke det. Altså, så kan jeg godt se. Ja. Så er der en her, der strikker. Ja, det kunne jeg sgu da have sagt mig selv. Det er Merete K. Fra Merete K. Design. Hun har strikket, altså hun strikker jo de mest sindssyge ting, og det er ment i positivt på alle mulige måder. Men jeg kan lige sige, at ligesom jeg fortalte forrige gang, eller min sidste episode, at jeg sad og snakkede lidt om, eller talte lidt om Marianne fra Marius Hygge, som jo har lavet, jeg havde set en episode hos hende, hvor hun fortalte, at hun kunne simpelthen ikke arbejde med, altså hun er slet ikke til rillestrik, og hun er ikke til striber. Og det sad jeg sådan og talte lidt om, og altså den her forskellighed, vi er, og jeg synes, det var sådan lidt, det er jo det samme her, ikke? Merete og jeg, vi er fuldstændig forskellige, og jeg synes jo, det her, det er grænseoverskridende på alle planer i forhold til mine øjne og mit farveunivers. Men hvor er det fuldstændig sindssygt flot. Og det er jo typisk, jeg kunne sige mig selv, det her, selvfølgelig er det Merete, der har strikket det. Det hedder Artus Shawl, designet af Moonstruck Knits. Amen for filan da. Og altså, det er sådan noget, det kommer jeg jo aldrig i nærheden af at kunne strikke simpelthen. Så altså, selvom jeg synes, at farverne er sådan lidt... Så det der Merete overlover. Og til det kan jeg så lige knytte en lille kommentar. Fordi, altså, når I sidder og kigger med hos mig, I kender mig jo for helvede. I ved, på nær jer, der er nye, at jeg jo er en, der bare siger ting, som, altså jeg siger tingene, som de er for mig. Men, og ja, jeg kan godt være have nogle skarpe holdninger til nogle ting, og jeg siger min mening, og jeg gider ikke at sidde og sige noget, altså sige godt om noget, hvis jeg anmelder et eller andet. Men det kom mig jo så for øre. Det gik op for mig sådan lidt på den omvendte måde, at der er nogen, det er faldet for brystet. Den måde, jeg har talt om Mariannes og mine forskelligheder i forhold til, hvad vores smag er med rillestrik og striber. Så det er faktisk endt med, at hun blev gjort opmærksom på bagvejen om, at jeg havde svinet hende til. Og jeg har da bare sådan, what? Marianne og jeg, vi har kendt hinanden i over 15 år. Ikke, vi har aldrig mødtes, men vi har kendt hinanden i over 15 år, og har fulgt hinanden gennem tykt og tyndt gennem 15 år. Jeg kunne aldrig finde på at sidde og svine hende til. Så når I er simpelthen nødt til nogle gange at prøve at være opmærksom på, at når jeg siger noget, Marianne bliver ked af det.
Fordi hun kunne ikke forstå, hvad hun gjort siden, at jeg pludselig skulle overfalde hende på den måde. Og så var hun jo inde og kigge, og jeg har været, altså jeg måtte jo skynde mig, da det gik op for mig, at hun havde, var blevet ligesom opfordret til at føle sig ramt af andre. Marianne kan jo godt tænke selv, og ville måske ikke selv have haft følt sig ramt, hvis hun bare havde tænkt, men der var nogen, der havde følt sig ramt på hendes vej. Og så bliver der plantet et lille frø, og det er jo det farlige ved internettet, og det er det farlige med vores måde at kommunikere på, når vi bare kan sidde bag en skærm og taste og komme med noget. Så bliver der plantet et frø om, at jeg havde kritiseret hende, så hun følte sig ramt. Og så, altså det kan jeg jo slet ikke have hængende på mig, så jeg var jo straks ind og skrive til hende, da det gik op for mig, at hold nu kæft, og det var slet ikke min søn, og jeg altså lagde mig fladt ned, og var, jeg blev virkelig ked af det, fordi det var bare slet ikke det, der var hensigten. Min hensigt er jo bare at sidde og tale lidt om, hvor forskellige vi er, og når jeg siger, at det her, ikke, altså jeg får jo, jeg kan slet ikke, altså jeg vil ikke engang, ved ikke engang, om jeg ville kunne have sådan en sjæl liggende fremme i min stue, fordi jeg for simpelthen, det er så voldsomt i farverne i forhold til min, den måde, jeg opfatter farver på. Men jeg kan jo godt se, at det er skide smukt, og det er super, super flot. Og det er jo Merete all over. Altså, det er jo ikke en kritik, det er jo bare en konstatering. Jeg sidder og filosoferer lidt over, så lad nu være med at sidde ude bag skærmen og føle jer ramt over noget på andres vegne, hvis I ikke er sikre på, at det er det, der i virkeligheden er tilfældet. Og Marianne ville aldrig være blevet ramt, fordi hun kender mig. Men hun fik, altså, jeg ved ikke, altså det er sgu noget pis. Hold op med det, fordi jeg vil have lov til at også at bruge min energi på at netop at tale om forskelligheder. Der skal være plads til os alle sammen, og vi er fucking forskellige alle sammen. Vi kan have mange ting til fælles, men alligevel er vi jo også forskellige, fordi der er ikke to mennesker, der er ens. Men jeg sidder faktisk også i podcasten og fortæller først, jeg indleder med at fortælle, at vi har kendt hinanden i 100 år og alt muligt. Jamen altså, det, så jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan der er nogen, der kan sidde ude på bag skærmen og føle sig ramt over det, jeg siger, på hendes vejen, fordi det er sgu ikke i orden. Men så fik vi lige den, men jeg har snakket med Marianne, og jeg har fortalt hende, at altså, det var slet ikke, og det ved hun jo enderst inden godt, at jeg kunne ikke finde på at altså, for helvede, hvis hun ikke kan lide at strikke rillestrik og striber, det er jeg sgu da ligeglad med. Det var bare sådan en, hvor er det sjovt, vi er så forskellige. Jeg elsker striber, og jeg elsker rillestrik. Bum, færdig med det. De der små frø, der bliver plantet, bare fordi man hører noget, som man måske synes, man tolker på en eller anden måde, uden at det i virkeligheden er det, der er mening. Altså, det er virkelig farligt. Det skal man, altså, man skal virkelig være bombesikker i sin sag, før man begynder at sætte små splidplanter. Fordi vi er jo et miljø, som er småt. Danmark er et lille land. De fleste strikker er færdige i det samme miljø af garnmesser og strikkemarkeder og strikkeklubber og podcasts og Instagram-profiler og også Facebook-grupper og sådan noget. Altså det vil jo ikke give mening for mig at begynde at sidde og svine en eller anden til offentligt. Hvordan, altså, det får jeg sgu da ikke noget ud af, så hold, jeg kan slet ikke forstå, hvordan folk de kan tænke sådan. Nu kommer jeg ud af en kant, så det ved I, det får I også med hos mig. Jeg kommer tit ud af en kant. Ja. Jeg skal selvfølgelig lige slutte af med at vise mit sjæl. Og jeg vil så lige sige, fordi mens jeg sidder og tænker videre, så kører den jo herinde. Lad nu være med at overfortolke det, jeg har sagt. Lad nu være med at sidde og vride og vende hver en sætning af, om det, jeg har talt om nu. Der skal ikke lægges mere i det. Marianne og jeg, vi er på god fod, og vi har, der er slet ikke noget. Så lad være med at, altså, nu lukker vi den der. Man kan altid også skabe og finde problemer, hvis man synes, at man mangler spænding i livet. Men det gider jeg ikke at være med til, medmindre at der er god grund til det. Jeg er blevet færdig med mit eget. Kæmpe. Det er mit hidtil største Virtus Unite, og det er faktisk blevet, jeg vil sige, det er ikke blevet for stort, fordi det bliver fantastisk at have på udenfor. Og det kommer til at varme mig rigtig godt, men det har mere eller mindre tæppestørrelse. Og jeg har sådan været inde og høre lidt hos Kirsten Bruun, kan det kandidere til tæppe i hendes års tæppe sammenstrik, fordi det er fandme stort. Jeg har svært ved at vise det, jeg kan ikke rejse mig op, men jeg har svært ved at vise det hele på en gang, men jeg har jo lagt nogle billeder ind på Instagram, og nu kan I så bare lige få lov at se det sådan helt op. Close and personal.
Det er jo som sagt Rauma på pæn 4,5. Og jeg gik efter et stort tjal, fordi jeg ville have et, der virkelig var noget. Men ja. Og det er stribet i den første sektion med to forskellige typer striber. Fordi jeg synes, det her grøn blev lidt kedeligt. Så den sidste del af sektion 1, det blev de her striber. Jeg har valgt med vilje en lav kontrast, men det betyder så også bare, når man ser det langt fra, så kan man faktisk kun se sådan nogle farveklatter. Så kan man, altså, så er det mørkegrøn og lysegul, sådan, eller strågul-agtigt, og det er fint. Alting er et eksperiment, jeg har. Det er ikke noget med, at jeg sidder og altså, Annie, hun skrev til mig og sagde, hvorfor har du ikke lavet en farveprøve, eller lavet en tegning, eller en virkelig prøve af det her, inden du gik i gang? Så siger jeg, fordi det var ikke nødvendigt, det var slet ikke det. Altså, jeg er ikke utilfreds. Man lærer jo hele tiden noget af de effekter, man bruger, og hvad resultaterne så bliver. Og det er en lille smule krølle, fordi det har ligget foldet sammen. Men I kan godt se, hvor kæmpe, kæmpe stort det er. Det er grande. Og jeg valgte så at lave en i-kort-kant i den der grønne farve, som jeg også har brugt til min, ja, den her, som også er i min trøje, min cardigan med svampe på. Og denne her, det her er det, der er i overskud, det var fra den cardigan, jeg lavede sidste år med metalhægterne. Og det er, der er, altså, det er virkelig kæmpe. Løst og lækkert og luftigt, men samtidig super, super varmt. Men også med en krasfaktor, som jeg ikke er vant til i mine sjaler. Jeg har jo strikket masser af sjaler i højlandsuld, som alligevel føles blødere end det her. Så det er, altså jeg kan, det her vil jeg ikke lige sådan, jo, jeg kunne godt have det på sådan her, men på et eller andet tidspunkt ville det irritere mig lidt. Altså i sådan the feel. Så det blev færdigt. Det er done. Og så skal jeg jo lige proklamere noget. Fordi, altså, jeg vil sige det sådan. Jeg har haft en lille debat med, eller jeg har haft, hvad skal man sige, åbnet mig og været jeg har vendt og drejet noget med Dorte. Vi taler sammen hver dag, og hun har sådan ligesom kunne følge med i det her stykke strik, og nu, hvad skulle jeg så i gang med? Og jeg, altså, der er sket noget, og jeg tør næsten ikke sige det, fordi jeg er bange for, altså Dorte mener, jeg er blevet ramt af en eller anden hidtil ukendt virus, at jeg simpelthen er blevet syg på en eller anden måde. Og jeg kan heller ikke selv sige mig fri for, at der er et eller andet galt. Et eller andet galt med mig. Men faktum er, at efter jeg blev færdig med det sjæl, så kan jeg bare, jamen jeg ved næsten ikke, hvordan jeg skal sige det, fordi jeg er bange for, at I falder fra, at I går og vender mig ryggen alle sammen og siger, hen, det er simpelthen for vildt, det er sgu for mærkeligt. Altså, i hele min identitet, alt det, I forbinder mig med, hvad er der sket? Ja, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke holde efterårsfarver ud lige pludselig. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg kan næsten ikke få mig til at sige det, men det sjal er lige blevet færdigt, men jeg kan bare sige til jer, det kommer jeg ikke til at bruge før, i hvert fald til næste år. Alle de sjaler, jeg har, jeg skifter jo rundt på mine ting sådan her, i mine møbler, og har alle de sjaler, jeg har strikket, de ligger fremme i farver, altså de farver, jeg nu synes, der skal være fremme alt efter årstiden, og her i efteråret plejer jeg at have alle mine efterårssjaler liggende, de ligger sådan hen over ryggen på sofaen, ryggen på min stol, og efterårsfarver, og alting er orange, og rødt, og gult, og falmet, grønt, og jeg, altså det har været hele min identitet, siden jeg var ung, siden jeg var lille, og lige pludselig, nu kan jeg bare slet ikke holde ud, så jeg har fjernet hele lortet. Alle mine efterårssjaler er blevet pakket pænt sammen og lagt på plads igen, og så har jeg fundet de sjaler frem, som er mere neutrale, grålige, lyse farver, sandfarvet, lidt brunt. Ja, meget godt, og så er der noget lyseblåt her, og der er sket en modreaktion. Jeg tror simpelthen, jeg har fået en overdosis af efterår i år,
Og det er efter at have strikket det sjal. Jeg satser på, at min kærlighed til efteråret og de røde farver og sådan noget, at den genopstår næste år. Men lige nu i år, der kan jeg bare mærke. Men Dorte, hun var så smart for det, eller hun var så kvik, så hun sagde jo, der er jo, det giver måske mening ved det af, jeg synes jo selv, at de her farver, det er jo kraftige farver. Og der foregår rigtig meget inde i mit hoved. Der er meget uro, der er meget tankevirksomhed, og der foregår sådan lidt på familiefronten i bag, det gider vi ikke komme ind på. Men mit liv er jo ikke kun det, jeg sidder og strikker, og så sidder og taler med jer. Der er jo ting i maskinhuset og omme bag kameraet, der foregår jo masser af ting i privaten, I aldrig hører om. Og det, lige nu foregår der ting, som gør, at det her måske simpelthen er helt naturligt, fordi de der kraftige farver og den der uro, der er, når man har græskar alle vegne, og jeg ved sgu ikke hvad, jeg har simpelthen brug for noget ro for mine øjne. Jeg er blevet overstimuleret på en eller anden måde. Og jeg har jo haft en sommer, hvor jeg er blevet overstimuleret generelt igennem flere måneder, hvor jeg til sidst altså måtte holde pause, og jeg brugte jo næsten 2 måneder på at komme og rejse mig igen efter komplet nedsmeltning i, jeg var simpelthen overanstrengt i min hjerne, og jeg synes jo selv, det var begyndt at gå fremad og kunne mærke, at det gik rigtig godt igen, og så lige pludselig fik jeg et tilbagefald, hvor jeg nærmest ikke har kunnet altså, holde noget ud. Så nu har jeg, nu mit hjem, du husker, bortset fra det røde juletæppe, som jeg stadigvæk godt kan leve med, eller synes stadigvæk er dejligt, så nu mit hjem igen i klædt douche, sådan mere, stadigvæk sådan ikke helt sommerfarver, men sådan douchefarver, cremefarver, grålige farver, brunlige farver, og så har jeg desværre ikke noget tæppe til den her stol her. Jeg har ikke flere tæpper på lager, som jeg lige kunne dække. Den krasser helvedes til om vinteren, den er lavet ud. Så det bliver det sådan et lyst blåstribet mælkedrengestribe, men det er også fint. Så passer det jo til det sjæl, jeg har lagt op her. Ikke? Bum, bum, bum. I ved hos mig, der skal tingene passe sammen. Så nu er det her kommet frem. Og nedenunder, der ligger et gammelt, gammelt hæklet tæppe, som har taget skade efter for varm vask på et tidspunkt. Jeg havde glemt, at jeg havde hæklet det af flere forskellige kvaliteter, så det ser ikke så pænt ud, men det giver lige lidt ekstra her på stolen. Ja. Plud, plad, plud, plad. Slut med sjaler i september. Og, nej. For lige at blive ved efterårssnakken, som jeg har lukket ned for i år, så har jeg jo slået jeg op til en efterårstop i æren fra et jern. Altså, vanvittig smuk farve. Ja, den passer sådan her. Vanvittig smuk farve. Og jeg har strikket rigtig meget på den, men kun når jeg har været undervejs med transport, flextrafik og sådan nogle ting. Så der er der blevet strikket på den. Jeg er tæt på at have strikket hele kroppen færdig og skal så i gang med ærmerne. Og ja, det er jo så sådan her, så langt er jeg nået. Og ved I hvad? Nu bliver det bliver sat på wire, og så bliver den parkeret, og så strikker jeg ikke videre på den før. Det kan være, at jeg måske kan holde ud og gøre den færdig til at være topberedt næste år. Og ellers så kommer den til at ligge til næste sommer. Jeg magter ikke glo på den. Jeg kan simpelthen ikke holde den der orange farve ud. Ikke lige i øjeblikket. Så jeg har alle mine efterårsmaskemarkører pakket væk. Ja, jeg tror, jeg har fået... Jeg ved, der er sket en personlighedsspaltning. Jeg ved, hvem fanden er jeg? Jeg ved ikke engang, hvem jeg selv er. Men det er altså det, der er sket. Og, så den her, den bliver som sagt kørt på wire. Og så bliver det lagt væk til næste år. Men så har jeg også strikket så meget på den, at den jo nærmest dybest set vil være færdig i løbet af 2 minutter, når jeg går i gang med den. Færdig skal den nok blive, og så kan jeg have den på til næste efterår. Uff, ikke mere rustrødt til mig. Væk med dig. Så, til gengæld. Nu skal jeg lige se, hvad der står i min bog her. Ja, for øvrigt. Jeg har juice med i dag. Jeg er begyndt så småt at genoptage det her med at drikke te, men når solen står på, og man så har haft, vi er på den her årstid, og der er lidt varme i radiatoren, så er der altså stadigvæk lidt for varmt i stuen. Ja. Så har de damer, Anne Brygger
Og Karen Hørkilde fra Flittelise i Esbjerg, de har her per 1. oktober sat gang i en samstrik, der varer eller til og med januar, det mener jeg. Den varer et godt stykke tid, hvor vi skal strikke granokulus. Og jeg føler selv, jeg må være en af de sidste i verden strikkere, som ikke har lavet en ranunculus. Jeg ved, der er også andre end mig, der ikke har fået den strikket, men jeg har super gerne vil strikke den, men er kommet til kort, fordi da jeg så fik opskriften, det ligger langt ud over, hvad jeg kan decifrere med mit hoved. Så jeg har jo haft kastet den på mødningen og været skidesur på den. Jeg tænkte, det der, det kan jeg ikke. Og det er ikke, der er jo ikke noget galt med opskriften. Den er bare for omfattende. Strikkedesigneren har jo været for interesseret, eller hun har været super bange for, at alle de amerikanske strikker skulle komme efter hende, fordi de ikke kan finde ud af ting selv. Så hun har jo simpelthen fortalt, altså hun har lavet en opskrift, hvor hun fortæller os, hvordan vi skal gå på toilettet og brygge vores kaffe og købe ind til en eller anden gryderet. Den er så detaljeret, at den er for meget for mig. Den er ikke for meget for alle jer andre, går ud fra. Jeg ved, der er andre end mig, der også synes, den har været lidt indviklet. Den er ikke spor indviklet, den er bare for omfattende. Den er for omsiggribende. Og det vil sige, jeg har så ikke haft overskud mentalt nok til, at jeg kunne... Jeg har ikke nogen printer, så jeg ved godt, jeg kan få folk til at printe opskrifterne ud til mig. Sådan noget, men jeg har ikke haft den printet ud. Og så har jeg ikke haft mentalt overskud nok til at sidde og fjerne de sider, der ikke kommer mig ved, og strege ud med gul pen, hvad kommer mig ved, og det med et andet. Men, så her i løbet af sommeren, så har Dorte og jeg faktisk gået og talt om flere gange. Hun har jo strikket sin nummer 3 her i august, tror jeg det var. Og jeg siger så til hende, jeg kunne så vildt godt tænke mig. Så siger hun, jeg kan godt strikke den med dig. Så tager vi den pind fra pind. Eller fra pind til pind sammen. Og da vi havde aftalt det, så gik der ikke ret lang tid, så kom der den her samstrik, og så var det jo fuldstændig oplagt, at det skulle strikkes i oktober. Så det vi gør, er, at vi mødes hver dag, eller sådan lige her i starten af toppen, er der jo en masse, der foregår en hel masse. Så der har vi haft mødtes hver dag siden den første, og det var, vi startede faktisk lidt i forsk. Der var, jeg tror, vi blev sat i gang den 30. Jeg kan ikke huske det. Det er kun den 2. oktober, men Anne og Karen gik jo på. Den 29. eller sådan noget. Ja, i mandags. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Men så strikker vi lige, så mødes vi. Og så fortæller hun mig simpelthen, linje for linje, hvad jeg skal gøre. Og det gør jeg. Og det har betydet, at jeg nu er blevet så grebet, at jeg skyndte mig at slå op til en toer. Så nu har jeg strikket synkront 2 forskellige ranunculus på samme tid. Først så strikker jeg de pinde, jeg strikker sammen med Dorte, og bagefter så skynder jeg mig at strikke det hele igen på nummer 2, efter hukommelsen. Det har altså givet, at jeg har kunnet memorere og forstå linjerne lidt bedre, og det betyder jo også, fordi jeg kan godt forstå, hvorfor folk er super grebet af den her opskrift eller model. Jeg har allerede en 2-3, det ved jeg ikke, men 2, i hvert fald 2 andre udgaver, jeg godt kunne tænke mig at lave. Og så er mit håb jo, at når jeg... jeg har jo købt opskriften og måtte jo opgive, så Dorte har sendt mig, hun sender mig en kopi, hvor hun kun sender mig det, der er aktuelt for mig, og hvor hun sender mig det, jeg skal bruge. Og så er mit håb jo, at jeg kan strikke en 3'er på egen hånd. Den første, jeg har slået op til, den bliver grå. Og skal jeg lige sidde sådan her. Jeg strikker den i en tråd alpaka titikaka fra Holst, som jeg har flikning. Jeg strikker i garn fra samlingen, jeg har ikke engang købt nyt garn i. Og så strikker jeg i sneldan. Og sneldan er noget, jeg har fået forærende af en gammel veninde. Har det været lige, da jeg flyttede ind i det her hus? Jeg har haft det liggende i hvert fald en 5-6 år, det er jeg ret sikker på. Sådan en knold her. Med 300 gram i. Og det er jo op fra Færøerne. Og det er 100 gram. 100% ny uld. Og det løber på. Det løber. På
På 100 gram er der 260 mener, det vil sige 82, så det er en ordentlig knold, den her. Den, jeg har gang i, den nummer 1, den bliver strikket på en pind nummer 6, det vil sige pind 5,5 i ribben. Og jeg er nået hertil. Og det bliver helt klart en udendørs ting, sådan en, jeg har på over noget andet udenfor. Og altså det, jeg synes simpelthen, og der har Dorte simpelthen, så først så tog vi ribben en dag, næste dag så lavede vi vendestrik, som der skal laves for og bag. Og det kan man tydeligt se, når man ser den fra siden af. Fra siden af, så kan man se, at der er vendestrik både for og bag. Det var dag 2. Dag 3, der lavede vi hele den sektion. Dag 4, den her sektion, og så i går, så lavede vi den sektion. I dag, der skal vi så strikke den sektion, selvfølgelig, der kommer efter, og jeg kan ikke huske, om det er en gentagelse af det her, det synes jeg, hun sagde noget om. Og altså, på den måde, så har det jo simpelthen bare været så fedt at få en til at holde en i hånden hele vejen rundt. Så går det jo som en leg. Jeg vil sige, denne her sektion, den der, som ser sådan ud, når man strikker den. Altså, den skal man holde, det er umiddelbart super, super nemt. Altså, der er ingen ben i det, men man skal fandme holde tungen lige i munden, fordi det hedder en rang, og så den næste. Normalt, når man strikker noget, så er det jo en rang og en ret, og en rang og en ret, eller en rang og en rang og en rang. Men her hedder det en rang, og så en rang løs af. Og jeg er ude i en situation, hvor jeg konstant bliver i tvivl om, hvad det er, den sidste maske, jeg lige har lavet. Så jeg skal hele tiden lige kigge tilbage. Jeg har lige strikket en rangmask, og alligevel, når jeg så skal tage den anden maske løs af, så er jeg nødt til at kigge tilbage, fordi var det nu det, jeg lige gjorde? Tog jeg nu lige løs af? Så der har jeg, altså den er koncentration og tunge lige i munden, så man ikke kommer til at bytte om på de to masker, man skal lave. Som sagt, så bliver det jo en kraftig version. Det bliver sådan en lækker, super, super dejlig vintersag udendørs. Der skulle være garn nok. Og er der ikke det, så kommer den mørke gård eventuelt til at blive til manchetter. Og jeg kunne også godt, hvis jeg bliver i tvivl, når jeg har strikket noget af kroppen, så kan jeg gå i gang med at strikke begge ærmer. Sådan så jeg kan se, at der også er nok. Ellers så kommer der også den koksgrå, så vil den også blive brugt nede i bunden. Nu må vi sige, jeg kunne godt tænke mig, at den var helt ensfarvet. Og der skulle være nok, men jeg bliver sgu altid i tvivl, når jeg er i gang, så nu må vi se. Det var den ene. Den anden strikker jeg i de to her. En titikaka fra Holst, og så den her sindssygt bløde lazy linen fra Kremke, som jeg har købt op hos Jan Forward, Connie. Altså, den er simpelthen så blød. Det er helt vildt. Og når den så bliver strikket sammen med en alpaka, så skal jeg lige bevæge mig lidt. Det bliver et død lækkert stykke strik. Jeg havde også til at starte med taget denne her fra, fordi den er også blød og ja, bare lækker. Men jeg gik altså med Kremke, for den har jeg også haft ligge i nogle år, og jeg har virkelig gerne ville strikke af den, så nu bliver det nu. Og der er jeg nået lige så langt som på den grå, men den får jo et helt andet udtryk, som I også har set andre fortælle jer om. Skulle jeg lige have et par maskestopper på? Ej, hvor har jeg nu det? Nu er jeg ryddet op. Jeg har jo en tendens til, ligesom alle andre har, jeg ved, at det hober sig op med bunker af ting, som man ikke får lagt på plads. Så i går kunne jeg simpelthen ikke holde det ud mere. Der fik jeg ryddet op og lagt ting på plads. Så meget, at nu har jeg sgu ikke lige en maskestopper liggende. Nå, det er også fuldstændig ligegyldigt. Det går nok alligevel. Den ser sådan her ud. Øj, den er blød. Nøj, den bliver lækker. Altså, og den bliver så kun strikket på en pin 5. Fordi, nej, 5,5, fordi
Altså, det er jo en lidt tyndere tråd, så jeg ville ikke have, jeg ville godt have sådan en løs og luftig ting, men jeg ville ikke have en, der var alt for stormasket. Det betyder jo så, at jeg har skulle, i forhold til alt det her med strikkefasthed og sådan noget, så det, jeg strikker to forskellige størrelser for at få det til at passe. Og detaljerne, dem har Dorte. Jeg gør bare, som hun siger. Jeg tror, den her, det er den, der hedder størrelse nummer 1. Fordi vi skal jo gå ud fra et brystmål og dit og datten. Og nu, hvor jeg, når jeg er færdig med dem her, så ved jeg, hvordan den er konstrueret. Så kan jeg selv improvisere og ændre på tingene i de fremtidige trøjer, hvis jeg vil strikke flere. Det vil jeg garanteret. Jeg vil have en helt fuldstændig råhvid. Jeg vil have sådan en vintersnehvid bluse. Jeg havde mit italienske silke fremme på min kjole, og viste jer her for i sidste måned, fordi jeg ville strikke, jeg vil simpelthen sindssygt gerne strikke et eller andet vinterstrykstrik, og jeg tænkte lidt på en vester, men så røg det på plads igen, fordi så er der sket så mange andre ting. Men sådan en farve ala det her, den der, det skal det være. Jeg skal have sådan en. Jeg er så glad for at få hjælp. Og jeg er også super stolt af, at det lykkedes mig. Og så synes jeg selv, det er lidt fedt at strikke på to synkront hele tiden, der kan følges ad. I hvert fald indtil man har taget fra til ærmerne, hvor det jo så bare rundt og rundt, og så skal det køre derude ind. Og alle siger, at den er super hurtig at strikke, og det er den også. Det kan jeg godt mærke, den er, men nu har jeg også gang i andre ting. Når jeg er færdig med det, Dorte skal hjælpe mig med og har taget fra til ærmer, så kan det godt være, at der kommer til at tage lidt længere tid om at komme videre med dem. Fordi så skal jeg jo også lige have lidt fokus på noget andet, og blandt andet, så har vi jo Socktober. Skal jeg lige se. Ja, vi har Socktober, og jeg har fundet to forskellige farver frem. Og ja, nej, det bliver jo på. Altså, jeg skulle også have været med i Ellens Halloween-sokker. Det bliver ikke i år. Det kan jeg godt sige til jer. Det bliver simpelthen ikke i år. Til gengæld er jeg jo lige blevet færdig nogen, som jeg startede på sidste års Ellens strømper der. Så det jeg har, hvad jeg skal bruge. Til gengæld så har jeg fundet den her frem. Og den har jeg simpelthen valgt ud fra, at der er noget gråt i. Fordi jeg forbinder ikke den her med nogen som helst årstid overhovedet. Og jeg er jo komplet, nærmest sygeligt styret af, at farver skal passe til årstiden. Og den her, den er sådan lidt off. Men jeg kan rigtig godt lide den. Og jeg tror, den bliver super flot, når den først bliver strikket op. Men derudover så har jeg taget noget andet frem også. Fordi jeg havde for første gang på i sidste uge, da jeg var... jeg havde mine gudernstrømper, som jo er en opskrift fra Christina Birk. Dem har jeg strikket op i sådan noget. Jeg har vist dem, så gider jeg ikke at hive dem frem igen, men noget, hvor der er noget glimmer i. Og dem havde jeg så på for første gang her forleden dag. Og jeg er jo ikke en glimmertype. Altså, jeg er jo ikke sådan en normalt, der strikker noget med glimmer i, men der fik slidet sig lidt glimmer ind i min julesom, i mit julestrik sidste år. Og de her blå strømper med garn fra West Yorkshire Spinners, det der var der noget glimmer i. Og så havde jeg jo de her strømper på, og så sad jeg sådan lidt, og så blev sådan helt, ej, hvor er det betagende, de glimter. Det var en gråværsdag, og der var lidt lys til en. Jamen, det var simpelthen så yndigt. Jamen, hvem er jeg? Hvem fanden er jeg? Jeg går aldrig med glimmer. Og nu sidder jeg og har slået op til et par glimmerstrømper nummer 2. Jeg elsker efterår, og nu har jeg pakket hele efterårslortet ned, og er mere hen i retning af de dus farver, og nu, altså julen, det er jo lidt tilfældigt med den røde, men det virker bare meget jule, fordi der er rødt med. What? Hvem er jeg? Jeg ved ikke, der er sket en eller anden ting. Jeg håber, jeg kan genfinde mig selv og min egen personlighed på et tidspunkt. Men jeg har altså slået op til endnu et par glimmerstrømper, og der improviserer jeg lidt. Jeg har fundet det her frem. Det har jeg fået foræret af en af jer derude. Mille Colore. Prøv lige at se, hvad der er også. Og det er jo nogle superflotte farver. Altså, jeg er sikker på, at de bliver superflotte.
Og det har jeg simpelthen besluttet, at det skal strikkes sammen med garnrester, mohairrester, i de her farver her. Jeg har sådan nogle, jeg har sådan en der, det er den, jeg starter med. Den har jeg mest af. Der er sgu nok, sikkert nok til to, altså til et helt sæt strømper, men jeg tror, jeg laver noget, jeg skal af med de her rester her, så lige om lidt, så får jeg strikket dem ind i hver strømpe. Og det dæmper jo lidt det her. Men til gengæld, så bliver det altså bare, jeg kan allerede se nu, hvor fint det bliver. Den lyserøde, eller den lyseblå turkis-agtige, den dæmper det lidt. Men jeg ved ikke, om I kan se. Ej, det er sgu svært. Men solen er meget skarp. Men det bliver bare så fint. Og de næste par uger, når jeg får strikket mere på dem, der kan I måske se det. Ja. Så vil I kunne se. Dem glæder mig. Det er mine soktoberstrømper. De rykker. Det er jo to tråde. Jeg strikker på pind nummer 3, fordi så bliver det jo hyggesokker, sådan som jeg trækker dem uden på et andet par strømper. Ligesom jeg har gjort med dem her. De er godt nok egentlig ikke strikket til at skulle være uden på andre strømper, men det gør jeg alligevel, så jeg har to par på. Så sidder de dejligt fast på foden, og det ene med det andet. Så det bliver min oktober måneds strømpestrik. Lånestrømperne, dem slår jeg også op til. De bliver bare straight out, lige ud, lige ud landevejen. Puh. Ja. Så har jeg, altså, jeg ved ikke, om man skal kalde det drømmestrik, fordi det er noget, jeg går i gang med, men jeg har ikke taget fat i det endnu. Jeg har to forskellige kraftige garner, som er super velegnet til hue. Jeg går jo ikke ret meget med hue, fordi jeg ikke har det. Jeg har det altid meget varmt i hovedbunden. Men jeg fik jo sådan et garn, et nøglegarn af Killerik. Hun har det her oppe hos sig. Det fik jeg lov, og det er, skal jeg huske at sige reklame, for det er noget, hun har foræret mig, som jeg skulle prøve. Og det er meget tykt. Det løber kun 130 meter. Så jeg, og der står pin 8, og det har jeg i hvert fald også tænkt mig at bruge som minimum. Måske endda pin 8,5-9, eller jeg ved ikke, 8,5 findes det. Spiller 9. Men det bliver sådan en hue, eller den, jeg har stående der. Den, jeg har stående der, har jeg strikket for rigtig mange år siden, og der kom jeg til at slå lidt for mange masker op, så den er lige det største. Nej, jeg kan ikke få den af. Det er bare sådan en rigelig hue, jeg selv har strikket. Nej. Ej, det må I kan se den. I kan se den der. Men den er lige sådan, så den glider lige lidt ned hele tiden, så jeg skal have lidt færre antal masker. Så det bliver sådan en, hvor jeg strikker, og det bliver bare et almindeligt ribmønster, indtil der ikke er mere garn. Og den har også nogle rigtig fine farver. Vinterfarver, sne og frost, og ja. Og mit strik passer ikke engang til det. Altså, jeg har ikke engang noget, der passer sammen. Det matcher ikke engang. Jeg kan lige pludselig, så matcher det ikke engang. Altså, what the fuck? Og det andet, det er jo det her Highland Duo Eco fra Cascade, som jeg fik et nøgle af Amrit, som jeg skulle prøve. Mega blødt. Der anbefaler de pind nummer 5. Det løber 180 meter. Og det holder jeg mig nok til. Jeg ved, Dorte har lige strikket en hue op i det, og det er rigtig fint, så jeg bruger den samme opskrift, som hun har gjort. Fordi så har jeg noget at gå efter. Så ved jeg, hvad jeg kan med det. Uden at jeg får for lidt garn. Og den er jo, og det her, det er jo op fra Amrit. Og det findes i en lidt snæver, men en begrænset palet. I jordfarver, naturfarver. Alle, den ene er mere lækker end den anden. Alle farverne er nogen, jeg godt kunne tænke mig at strikke i. Men jeg havde svært ved at vælge, så det endte med den her. Ja. Så to par strømper, to huer. Og huerne har jeg mere eller mindre ikke brug for. Men det kan jo være, at hvis vi får en rigtig kold vinter, jeg håber jo, at jeg kan komme ud og gå lidt.
det, så får jeg jo brug for en hue. Det er... Jeg blev scannet. Fik taget sådan en synoktentest, som det hedder. Hvor de måler om min egen skjoldbruskkirsten. Skjoldbruskkirtel. Fungerer som den skal efter alt det her prednison. Så jeg havde nogle dage, hvor jeg var helt ude af prednisolonen, fordi de skal kunne måle, få taget en blodprøve, og så bliver der sprøjtet et eller andet ind, går der en halv time, så får de taget en ny blodprøve, der skal de kunne måle et eller andet omkring det her med, hvad kroppen selv kan producere. Og jeg får prøveresultatet, jeg får en opringning i morgen, sådan lige en telefonkonsultation, hvor jeg skal have resultatet, og det er så bare den afdeling, hvor jeg har fået taget prøven, der ringer mig op. I næste måned bliver jeg så ringet op af min reumatolog, som har bestilt testen, og så skal vi finde ud af, hvad skal der ske fremover, altså hvad skal det fremtidige forløb så være. Og jeg kan godt mærke nu, jeg er helt nede på lav dosis, 1,25 mg. Og jeg fungerer. Jeg kan jo række bagud her, som I kan se, og jeg kan sådan her og gøre ved. Men muskelgigten er, altså den viser sig igen. Slet ikke lige så slemt, som da det var værst. Men jeg har fundet mine krykker frem igen, og jeg har fået tildelt et handicapkort til min bil, hvilket er så, altså jeg er så glad og så lettet, og det falder virkelig, virkelig, jeg kan jo ikke kalde det på et tørt sted, men det kommer helt perfekt. Jeg betalte for det, og det bliver så, der går 3 uger, så jeg vil sige, lige omkring november, så får jeg mit kort til bilen. Og det glæder mig til, fordi muskelgigten er i gang igen. Og det sagde hun også til mig, reumatologen, da jeg var derinde sidst. Hun siger, at vi gør, hvad vi kan, så du får den medicinering, der skal til, uden at du er på prednisolon. Men, og du kan være velfungerende nogle dage, og pludselig så kan den simpelthen blusse op. Lidt ligesom med fibromyalgi eller andre lidelser, som er under kontrol, så kan det altså godt komme, og det kan ske ved vejrskifte eller over en stress. Det er ikke til at vide, hvad der kan ske, men lige pludselig så kan der komme en opblussen, og det har jeg godt kunne mærke lidt. Særligt, når jeg skal op om morgenen. Amen, der er jeg tilbage og lige 90 år, og jeg kan næsten ikke komme ud af min seng. Jeg kan heldigvis godt løfte min dyn, og det var jo noget, det jeg ikke kunne, da det var værst. Så det går bedre, jeg har det rigtig godt efter omstændighederne, men der er ting, som ikke er 100% i orden. Så om jeg kan komme ud og gå, som jeg gerne vil, det ved jeg ikke, men jeg kan cykle. Problemet er jo, nu har jeg fået min cykel hjem. Men jeg er altså blevet ramt af en lille smule sådan noget, jeg tør ikke-agtigt, fordi jeg var svimmel. Prednisolonen gør mig svimmel, og så... Jeg tør fandme ikke sætte mig op på den skide cykel, jeg har cyklet hele mit liv. Men jeg føler mig simpelthen usikker på, om jeg tør, fordi jeg er... Altså, jeg har mit syn også blevet påvirket, og det, jeg ved sgu ikke, om det er noget, der er kommet for at blive, eller hvad. Men så længe jeg føler mig usikker, når jeg cykler, så tør jeg ikke cykle. Og det ville ellers være en motionsform, som jeg godt kunne køre med nu. Så ja, jeg får muligvis brug for en hue, hvis jeg kan gå lidt. Og ellers så kan jeg strikke huer, fordi det er hyggeligt. Phew, det var det. Hvad står der så her? Så har jeg jo faktisk egentlig rundet det, jeg har sat på. Jeg synes ellers, at med 2 ugers pause, så er der sket en hel masse, men så er der altså alligevel ikke sket mere. Men jeg kan vise jer, I ved jo, at de 2 tæpper, som jeg så vil have fokus på, og som jeg har lagt op her, det ene, det er jo Sweet Shop Blankets, som har været lagt lidt i skammekrogen af alle mulige grunde, men det tager jeg fat på igen. Og det er alt det garn, der ligger her, ikke det grå her, det ligger der bare, fordi der var 2 tomme huller. Det er det, der ligger her. Og så har jeg et glas, som strikker. Vi holder jo så meget, at vi kan se vores gang på den her måde her. Og det er nogle af alle de bolde, der skal bruges til kontrasterne.
Og boldene ligger i glasset, fordi de ellers triller ud af hullerne. Men de her, der som ikke er i bolde, de kan jo godt ligge her. Så kan jeg lige række om og tage. Så det håber jeg, det vil jeg altså også virkelig gerne strikke på. Og det andet, det er jo juletæppet, som bliver strikket i kaskade. Og der har jeg fundet det frem. Og startet på en firkant mere i forgårs, i tirsdags. Men jeg kan faktisk godt mærke, at jeg pludselig har gang i at strikke noget på meget tykke pinde. Og som så mange af jer har ved og har erfaring med, så kan man altså godt blive forholdsvis øm i kadaveret af at strikke. Og særligt i hænderne for mig, der er det, der er det her. Og så sådan, ja. Så jeg skal også spare lidt på de her kraftige pinde. Men jeg strikker jo på pind 4,5, mener jeg det er. Og det er sådan her indtil videre. Det er ikke ret lang tid, siden jeg sidder og viste det frem. Det var da Amrit var hernede. Men nu er jeg her. Og jeg har jo lavet, det gider jeg ikke at vise jer, for det, så kan I se den episode med Amrit, så kan I se, hvad det er, jeg mener. Der har jeg lavet en farveprøve, hvor jeg ved, hvilke farver der skal være hvor. Det er jo bare derudad. Det bliver lækkert. Og det vil jeg rigtig gerne give noget tid, for jeg tror sgu ikke, jeg kan nå at blive færdig med det inden 1. december. Men hvis bare jeg kan sidde og strikke på det i løbet af december også, så er det jo et stykke julestrik. Jeg havde egentlig tænkt mig, at den der ranunculus, jeg havde i gang med, den var i første omgang tiltænkt, at det skulle være en rød juleudgave. Så var det, jeg røg på det grå og det sandfarvede. Jeg ved sgu ikke, om jeg strikker en juletrøje i år, fordi jeg har jo i år meldt mig ud af julen. Jeg fejrer ikke jul. Jeg har meddelt ungerne, at jeg boykotter julen og holder sabbat. Og det er jo fint. Jeg har gjort det før. Det er så 2 år. I 22 og 23 har vi holdt jul sammen. Det er dejligt for mig at være sammen med mine børn og min familie i julen, men det er super for mig super hårdt for mig at være med til jul. Så jeg har også stor fornøjelse af at bare at vide, at jeg skal intet. Jeg kan køre nattøj og låg på stranden, hvis det er det, jeg har lyst til. Det gjorde jeg jo i 21. Og der lavede jeg faktisk gik jeg live juleaften for at være og lave lidt underholdning til alle jer derude, som også sidder alene juleaften, og som ikke synes, at det er frivilligt, eller ikke synes, at det er fedt at være alene. Det ved jeg så ikke lige, det vil jeg lige tænke over, om jeg har lyst til at gøre i år. Men jeg synes, det er en enormt dejlig ting. Jeg har jo holdt, ja, nu er jeg blevet 58, og jeg har holdt masser af juleaftener, og har været den, der har stået for det hele i mange, mange år. Min mor har hjulpet lidt til, når jeg har haft når mine forældre har været med, men ja, så jeg synes bare, det er rart ind imellem at sige, hold nu kæft mand, nu skal jeg ikke tænke i noget som helst andet, end hvad jeg selv har lyst til. Så det er det, jeg har valgt at gøre i år. Så har jeg også de sidste 2 måneder tænkt rigtig meget over, om jeg skulle lave julekalender i podcasten. Sidste år, der lavede jeg jo, til jer, der er nye, det er ikke sikkert, at I ved det, I har måske ikke været opmærksom på det, men der havde jeg lavet min egen julekalender, og den var ikke som alle de andres, og det var helt bevidst, fordi der er masser af strikkepodcaster, som laver julekalendere, som er V-logs, hvor de viser, at de pakker garn ud og drikker te, og altså, det er bare sådan nogle små daglige hilsner, som er strikke-julerelaterede. Og så tænker jeg, dem er der nok af. Altså, hvor mange orker vi at sidde og glo på, der laver det samme? Så jeg gik jo den helt modsatte vej og har lavet en kreativ julekalender, i stedet for, hvor jeg tegner og illustrerer. Jeg har illustreret min egen julekalender 24 dage, og så fortæller jeg en lille historie omkring noget af det julepynt, jeg har liggende. Og det var så hyggeligt, jeg brugte fra midt oktober og hele november på at male hele den her jul, og tegne hele den her jul, illustrere hele den her julekalender. Jeg havde en fest, jeg var i sindssygt bare julehumør, da vi nåede 1. december. Jeg havde så meget hygge og glæde
ud af at lave den, og jeg fik også heldigvis rigtig meget sød og fint, positiv feedback fra jer derude. Det er jo bare sådan, at nu er den jo lavet. Der er flere af jer, som har sagt, at du må gerne lave en julekalender igen, jo. Men jeg har faktisk også været gået i gang med at sidde og forsøge at lave nogle illustrationer og din og datten. Problemet er, at når man engang har tegnet motiver, julemotiver, til 24 dage, altså, så er de jo lavet. Og de historier, jeg brugte sidste år i min julekalender, det var jo historier, der var knyttet til mig selv, og de minder, der var omkring det julepynt, jeg havde. Og ideen var ikke færdigudviklet, da jeg gik i gang. Der startede jeg bare med at tegne en julekalender, men efterhånden, som tiden gik, så blev motiverne til nogen, hvor jeg kunne finde julepynt i mine gemmer, som relaterede sig til motivet, og så havde jeg jo en lille historie til det julepynt fra mit eget liv og med minder og ting og sager. Og på den måde gik der 24 dage, men de historier er jo fortalt. Og det kan godt være, at jeg er kreativ, og det kan godt være, at jeg kan tegne og er god til at fortælle historier og hvad. Men jeg kan sgu ikke finde på noget, der bare er nyt. Jeg har ikke evnen. Jeg ville jo enormt gerne være forfatter. Det har jeg ønsket. Det har jeg gennem mange år tænkt på. Lige fordi jeg er uddannet i boghandler, bla bla bla. Men desværre er det sådan, jeg går ikke rundt med historier i hovedet. Jeg har ikke noget liggende i hovedet, som jeg godt vil have ud. Jeg er god til at fortælle spontane små historier. Det oplever jeg jo inde på Instagram, hvor jeg jo ofte lige pludselig, så digter jeg, så har jeg lavet små sjove historier om mine katte, eller om mine skovnæsser, og altså alle mulige sjove ting. Det kan jeg sådan godt gøre spontant. Det kommer til mig, når jeg sidder og skriver og viser et billede af skovnissen, der sidder ude i haven. Så kommer der bare simpelthen ord ud af mig, som hænger. Så laver jeg en lille historie om det. Det kan jeg sagtens. Men at skrive noget, som er en plan. Altså, det, jeg ved ikke, om det giver mening, men den evne har jeg simpelthen ikke. Desværre. For jeg kunne, så det der med at lave en julekalender i år. Der går jeg sådan lidt. Der er flere forskellige muligheder. Jeg pynser lidt på, og jeg tror faktisk, det er lidt det, jeg gør. Det kunne være, at jeg valgte en historie, jeg kunne sidde og læse lidt op af, og så kunne jeg jo illustrere 24 tegninger, der passede til de dage. Og de. Men det kræver også lidt opsøgende arbejde, fordi der er jo restriktioner på, hvad man må sidde og læse op af, uden at man får ballade med copyright. Politiet og alle de der ting. Så jeg kan ikke bare tage og gribe en bog og læse op af og sige, det kunne være skide hyggeligt, fordi det er ikke sikkert, jeg må. Så vidt jeg ved, så er den, altså, jeg lavede jo en julekalender første gang, jeg havde, det første år, jeg var podcaster i 2019, eller det var en adventskalender. Og der læste jeg op af nogle ting, men det var ting, jeg havde undersøgt på forhånd, var tilladt, at jeg måtte læse lidt op af. Jeg skrev til flere forlag for at få tilladelse til at læse op, og nogen hørte det aldrig fra, og nogen det var sådan lidt, det blev sgu ikke rigtig til noget. Og det var jo 2019, og så kom 2020 med corona, og så de forlag, jeg havde fat i, det gled jo fuldstændig ud. Altså, glemte jeg det selv, og nu er der altså gået 4 år, og jeg ved ikke, om jeg gider begynde at ligge og skrive rundt til forlag igen for at få tilladelse til at sidde og læse op om et eller andet. Men jeg pynser lidt på at undersøge og udvælge en helt specifik bog, der er julerelateret, og så tegne lidt ud fra det, og måske læse op. Det kan godt være at gøre det. Men jeg kan sige med sikkerhed, at jer, der har foreslået, at jeg laver en julekalender, hvor jeg viser garn, eller laver julepynt af garn og sådan noget, det gør jeg ikke. Simpelthen fordi det gider jeg ikke. Der er altså mange julerelaterede kalender, der henvender sig til strikker, som er garn, altså, så det gider jeg ikke. Og jeg bryder mig ikke om hjemmelavet julepynt som sådan. Altså den her, den har stået ude hele året, den har jeg fået af min mor for mange år siden. Det er min husnæse, at hun er rød, det er et tilfælde. Det er en eller anden Bornholmer, der har lavet den. Jeg har ganske få ting, som er hjemmelavet pynt, men jeg bryder mig ikke om strikket og hæklet julepynt. På en eller anden måde, så minder det mig. Igen, så lad være med at så små frø i andres hjerner om, at jeg trasher julepynt, der er hjemmelavet, eller dem, der godt kan lide hjem. Det gør jeg ikke. Jeg forbinder bare personligt hjemmelavet julepynt med noget, som min oldemor havde hængende i sit køkken og sådan nogle ting, og jeg kan ikke rigtig med det. Jeg har noget hjemmelavet julepynt, men det er jo så noget, som jeg har minder fra min mor og min mormor og sådan nogle ting.
Men sådan noget med et juletræ fyldt med hæklede hjerter, eller det er bare ikke mig. Det forbinder jeg med noget, som der ikke lige er mig. Så det kommer jeg ikke til at sidde og gøre. Det lader jeg dem om, som godt kan lide det, og som synes, det er hyggeligt, og som hygger sig med det. Og dem er der også masser af. Jeg ved, at Bastrup, hun laver jo hun har da lavet nogle julekalendere, adventskalendere, hvor hun har lavet noget. Hun har lavet nogle små instruktioner til, hvordan man kan strikke jul. Altså, nu nævner jeg bare en, fordi hende kan huske. Altså, så det vil jeg ikke. Jeg vil altid gerne gå min egen vej, hvis jeg kan, og det gør jeg også i år. Så nu må vi se, om det bliver til noget. Og det, efter jeg har talt rigtig mange ord om det, jeg egentlig har som pointe her, det er jo, at den julekalender, jeg lavede sidste år, den er jo faktisk evig gyldig. Fordi til alle jer, der er nye, hvis I gerne vil se en julekalender, så har I jo ikke set den før. Jamen, så er der 24 afsnit, hvor I kan hygge jer super meget og skåle i dejlige juleting og altså at få julestemningen op at køre. Og til jer, der har set den før, altså, se den igen. Eller lad være. Men jeg har jo også min adventskalender, den kan I også se, der, så jeg ved sgu ikke rigtigt. Det handler jo også om det menneskelige overskud. Og det menneskelige overskud har jo været ret småt i år. Og for at så lave en slutte, en cirkel, og for at slå knude på hele det her afsnit, så kan jeg jo godt mærke, at når jeg sidder med det her, jeg har simpelthen droppet det orange og det gule og det brune. Jeg har ikke rigtig plads til det i min hjerne i år. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg kan godt mærke, at jeg glæder mig egentlig lidt til at hygge. Det har jeg jo glædet mig til længe. Men altså, det her med levende lys og mørket og bare sidde og strikke på noget, der er julehyggeligt og sådan. Og jeg deltager ikke i juli, fordi der er jeg slet ikke der mentalt. Altså jeg prøvede, men jeg kunne slet ikke se. Altså jeg kunne slet ikke holde ud og have noget, der var juleagtigt. Det var slet ikke det, jeg var mentalt. Men med mine grå og sandfarvede stykker strik, og det her og sådan noget, jamen så nærmer vi os da. Og det, nu er det 1. oktober, men vi ved jo godt, at lige så snart, at det sidste græskar er sendt afsted til helvede og er rådnet op, så bliver det november, og så er der masser af ting, så er der masser af reklamer for jul i forhold til julekalender, der strikkede strikkekalender, altså garnkalendere og adventskalendere og ting og sager. Og så kan man sige, ja, det er sgu også lidt tidligt, for det er første jul, når vi når 1. december. Men dem, der skal lave garnjulekalenderne, de er jo også allerede gået i gang for lang tid siden, det tager jo tid at planlægge og gøre ved. Og ja, sidste år, nu sidder jeg bare og freestyler lidt her. Sidste år, der fik jeg jo af Kirsten den strømpekalender fra Lone, fra Lonely Sock Lady, hvor man strikker en stribe hver dag. Og det var faktisk vanvittigt hyggeligt. Og jeg kunne godt finde på at lave min egen stribet lille julekalender, strømpe, måske, hvad ved jeg, de kræver jo, at man sidder og måler og farver og sådan noget, men jeg ved det ikke. Jeg har ikke købt julekalender i år nogen steder. Det har jeg prioriteret fra. Jeg bruger jo mine penge på at tabe mig, og på mine tænder, og alt muligt andet. Så pakkalenderne, dem har jeg sorteret fra. Sådan en har jeg ikke. Men jeg kan lave min egen. Det kunne faktisk godt være. Nu ved jeg for eksempel, at Lone, der laver, altså der er Lone Sock Lady, hun er jo alvorligt. Hendes helbred er alvorligt under angreb, så hun har jo mere eller mindre været tvunget til at lukke helt ned. Og hun lavede et opslag i går, hvor hun meldte ud, hun var ikke engang sikker på, at hun kunne holde den gående, som hun havde lovet i hele oktober. Så måske, hun har en shop-update her den 5. Det er på lørdag. Og det er nok den sidste.
Og hun har, jeg har skimmet den bare lige, eller det vil sige, jeg læste den, men jeg kan ikke huske at referere. Gå selv ind lige og tjekke op, hvad det er for et opslag, hun har lavet. Men der var en masse ting, hun havde altså lovet og talt, at hun godt ville, men hvor hun har måttet indse, det kan hun simpelthen ikke. Hendes helbred er rigtig, rigtig skidt i øjeblikket. Så der bliver ikke nogen julestribestrømper fra Lonely Chocolate i år. Men jeg har noget julegarn liggende fra hende. Den har jeg taget med. Så det kunne også være den, jeg brugte til at strikke op til jul, hvis det skulle være. Det er ikke sådan med det helbred. Ja, det blev lige pludselig en hel masse. Og det, altså, det var simpelthen, det stod ikke engang i min bog. Det var ikke engang tilsigtet. En masse snak om rødt og jul, og det kan vi egentlig godt lige vente lidt med. Men nu blev det sådan. Jeg har kan lige vise, at jeg har denne her. Det var jo et sjal, jeg ville strikke helt tilbage i august, hvor jeg var forelsket i de her farver her. De ligger her endnu. Og måske får jeg lyst til at lave noget med det. Det ved jeg ikke. Og så kan jeg jo lige slutte af med, inden jeg lukker og slukker biksen, at jeg jo, fordi jeg har fjernet alt efterår og alt rust og rødt og orange og sådan noget, så er jeg faktisk jo pludselig, så kan jeg bruge det her nu og ikke først til januar. Fordi det er jo nogle fine farver, som er meget mere rolige og douche. Og det var det tæppe, jeg strikkede, som jeg blev færdig med i det tidlige, eller var det sidst på vinteren? Et domino-tæppe. Og hvis I vil vide mere om det, så kan I gå tilbage til, jeg sidder sikkert sådan her og vifter med det på et af billederne fra min podcast, på min podcast. Er det i februar eller marts måske? Så kan I se, hvad det handler om med det tæppe. Det var det for denne gang. Der kommer ikke til at gå 14 dage. Det håber jeg virkelig ikke. Men igen, det er fuldstændig uforudsigeligt lige i øjeblikket her. Jeg kan heldigvis lige også understrege, at jeg med den synaktintest, jeg var til i sidste uge, har jeg i oktober, hvor jeg kun lige har scannet. Jeg fik en rødbehandling, og der har jeg. Jeg skal have opfølgning på mandag, hvor den lige skal åbnes, og så skal der hældes noget nyt desinficerende i kanalen. Lukkes, og så den 22. der skal have helt afsluttet. Det er de eneste to ting, jeg skal i den her måned her. Ellers så har jeg en måned, hvor jeg overhovedet ikke skal rende til noget. Og ved I hvad? Nu har min kalender. Jeg er jo et menneske, som helst bare vil være herhjemme. Så det her med at have en kalender, som er komplet overtegnet med alle mulige ting, det er sådan noget, der kan give mig søvnløse nætter og mega stress. Jeg kan bedst lide kalendere, der ser sådan her ud. Men jeg har altså ikke fået fyldt noget på december endnu, og det skal nok komme. Men den her måned bliver mere rolig, det tror jeg. Så der skulle være god basis for, at jeg er tilbage igen om en uge. Det håber jeg. Det satser jeg på. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I har kigget med. Tak for i dag. Det er super hyggeligt. Jeg har været meget, meget glad for, at I gerne ville lege med mig i september, og måske skal vi lege sammen igen. Åh, nej! Gud, jeg var ved at glemme det vigtigste. Måske skal vi lege sammen igen til december. Det når ikke at blive i oktober. Det har jeg indset. Men til november, så runder jeg mine 200 episoder. Og nu har jeg simpelthen besluttet, at der skal knald på. Altså når jeg har på de lærer episode nummer 200. Og jeg er i gang med at have føler ud rundt omkring, fordi jeg har nogle ting jeg gerne vil fra min egen samling, som jeg, der skal være noget med nogle præmier og lidt af forskelligt. Det skal jo festligholdes med flag og fyrværkeri og hvad ved jeg. Og så skal der sende gaver ud til jer. Og jeg har nogle ting fra mit eget lager, som jeg kan donere, som jeg gerne vil give til jer, men jeg er også følerne ude sådan rundt omkring og hører der, om der er nogle af dem, som vi alle sammen kender, mere professionelle mennesker, som måske har lyst til at donere lidt. Og så vil jeg ikke sige mere. Men i slutningen af oktober, så bliver der lavet et opslag, så laver jeg en episode, hvor vi gør det på samme, som man altid gør, hvor I skal lægge en kommentar, og så
så bliver det brugt som udgangspunkt til noget præmieudtrækning og sådan noget. Men jeg glæder mig da helt vildt. Jeg er skide stolt, og jeg synes, altså 2 episoder, det er fandme meget. Eller 200 episoder, det er fandme meget. Så jeg er da også enormt glad, men det kunne jeg jo ikke have gjort eller gennemført uden jer. Så selvfølgelig skal I have gaver, når I har siddet og kigget på mig 200 gange. Så hvis der er nogen af jer derude, som har lyst til at donere et eller andet, altså en strikketaske eller noget, fordi jeg kommer ikke til selv at sy en strikketaske, det er slet ikke det, jeg er mentalt i øjeblikket. Så altså, hvis der er nogen af jer, der vil donere et eller andet til min gavekasse, som jeg så kan give videre til i en gaveleje, som tak for, at I har kigget med, så skriv til mig, fordi så laver jeg sådan en lille pulje, laver jeg en lille kog, hvor der er en masse ting ned i, og så laver vi en lille fest. Måske at min episode nummer 200, måske endda bliver en live episode, fordi så er det lidt sjovere. Så ja, det kunne bare være super skægt. Og igen, gaverne, det er til jer derude, fordi som tak for, at I har kigget med og bakker mig op, og selvfølgelig også vælger, og I gerne vil abonnere på mig. Så lige om lidt, så skal vi have en fest. En live fest. Juhu! Kan I have det godt? Rigtig god weekend, og vi ses igen om en uge, og se at få strikket jeres ranunculusser, hvis I har lyst til det, for fuld sving, og så